Nå, no, første af Den sidste video på den her gang. Der kommer en mere med naturteknik, men det har ikke så meget med det her at gøre, og det skal jeg nok lige forklare i den mail, jeg sender til jer forældre. Okay, så skal I se her. Igen, der har vi jo faktisk nogle opgaver her, der, der ligner ned. I lige har lavet på en af de forrige sider. Vi har nogle plusstykker. Brug tallinjen her op til at stille dem op og ringe dem ud. Skriv nogle flot tal. Husk, at blyanten er spidset og skriv pænt Så kommer de her øh, firkanter, som I havde før, hvor I, I, de sidste, der havde I fyldt alle fire tal op, og så skulle I plus den vej og den vej. Nu har I resultaterne herude, så I skal finde ud af, at hvis jeg har tre der, hvad mangler jeg så der, for det giver 6. Så 3 plus et eller andet giver 6. 1 plus et eller andet giver 5. Nå, jamen 3 plus 3, det giver 6. 1 plus 5, det giver 4. Og så skal jo plus den anden led også, så 3 plus 1, jamen, det giver 4. Og 3 plus 4, det giver 7. Okay? Det prøver vi med de 5 næste også. Så har vi hernede på nederste side, det har vi sjovt nok også lavet i bogen der har vi nogle forskellige pile. Jeg kan se, den der giver 2 point, den der giver 3 point, og den der giver 3 point. Så det er 2 plus 3 plus 3. 3 plus 3, det giver 6. 6 plus 2, det er 8. Så skriver man 8-tal Og så lægger I de tre pile her sammen, og de her tre pile, og skriver der. Okay? Næste side, den ser sådan her ud. Og den øverste opgave, der har vi nogle plusstykker. Og igen, nu fortæller jeg lige farverne, så kan I fylde dem op herude, så I er sikre på, at I kan farverne. Alle de regnestykker, der giver 8, de skal være grønne, grøn som græs. Alle regnestykker, der giver 7, de skal være gule som solen. Alle regnestykker, der giver 9, de skal være røde som... En øh, Ferrari, i eksempel. Det var lige, hvad jeg kunne komme på. Alle regnestykker, der giver 5. de skal være sorte, som kul. Alle regnestykker med 10. skal være brune, som en brun bjørn. Mm -hmm. Alle regnestykker, der giver 6. de skal være blå, som vandet. Og alle regnestykker, der giver 4. De skal farves vi. Ja, vi. Og det vil jo sige, hvis jeg har et regnestykke, der giver 4. Nu skal jeg lige se, om jeg bare lige kan finde en. Et regnestykke, det giver 4. Mm -hmm. Ja, der er en der. 2 plus 2, det giver 4. Så den skal være vi. Og det vil jo sige, jamen, hvad farve har papiret allerede? Det er allerede vi, så det behøves slet ikke at farve. Mm. Hernede, der har vi minusstykker. Og igen, der kan I faktisk bruge den tallinje, der er her. Nu skal vi bare den anden vej. Og I har selvfølgelig også jeres centicubes her, I kan bruge. Fordi I kan se her, der er der 9 centicubes. Så streg to af dem ud. Hvor mange er der så tilbage? der er 7. Eller jeg stiller mig på 9 tal og så rykker jeg to felter den vej. Jeg skal den vej, når jeg trækker fra. Står på 9. 1, 2. det giver sjovt nok også 7. Okay. Den sidste side. Bam. Kan I se her? Nu vil jeg faktisk prøve ikke at sige noget om de opgaver herom fordi der kan I kigge tilbage i hæftet. Der har vi lige lavet på den forrige side. Vi har plusstykker. Brug tallinjen. Skriv pæne tal. Og så kommer der en opgave, som er lidt svær. Og oh, nu skal I se godt efter. Det er det, vi kalder en plus -tabel. Sådan Så noget kommer I til at lave rigtig mange af, også med gange. Den første, der står 2 her, der står 5 her, der står 3 der. 4, 3, 5. Så jeg starter med at køre den vej her. Når jeg rammer det felt her, så skal jeg plusse med 4. Okay? Så kører jeg videre. 2 plus. Nu skal jeg plusse med 3, og det er et totalt herovre, jeg skal plusse med. Så 2 plus 3. Bum. 2 plus 5. Jeg kan lige skrive dem 2 plus 4, det var den første, det giver 6. 2 plus 3, det giver 5. 2 plus 5, det giver 7. 5 plus 9, eller 5 plus 4, det giver 9. 5 plus 3, det giver 8. 5 plus 5, det giver 10. 3 plus 4, det giver 7. 3 plus 3, det giver 6. 3 plus 5, det giver 8. Nu kan I se det her. 2 plus 4, 6. 2 plus 3, 5. 2 plus 5, 7. 5 plus 4, 9. 5 plus 3, det giver 8. 5 plus 5, det giver 10. 3 plus 4, det giver 7. 3 plus 3, det giver 6. 3 plus 5, det giver 8. Nu prøver I med den her. Okay? Cool for noise.